Spillerne placerer sig bag ved baglinjen i de to etterhjørner på volleyballbanen. Spillerne skal have en bold hver. Spillerne server over på den anden side og skal herefter løbe efter bolden og prøve at gribe bolden. Bolden må kun ramme jorden én gang på den anden side af nettet, før den skal gribes. Hvis dette lykkes, får spilleren et point. Herefter går spilleren ned i det modsatte etterhjørne og venter på, det er ens tur. Den spiller, der først når f.eks. 6 point, har vundet. Spillerne kan arbejde med variationer af serven, ligesom træneren kan differentiere individuelt, så nogen laver underhåndssav og andre overhåndssav.